Hej alle sammen følger, hej alle followers. I dag skal vi lave en en trappeprank, som går ud på, at vi skal skubbe folk ned ad trapperne. Og i dag er det kort, det kan gå ud over, og jeg kommer bare jeg synes, det er super grinet. Det her lyder, det bliver så godt. Jeg glæder mig så meget til at se, hvordan han tager dem. Okay, så nu. Go prank! Åh, oh, lad os se, hvad der sker på den svin. Åh, oh, hvad så? Hvad har du at sige til kameraet? Fuck dig! Det var prank! Jeg tror, at min arm er prækket. Jeg tror også, det var sådan. Det gør det altså. Lad os lige sige. Au, du skal ikke bare vende! Au, for satan! Go! Stop! Gilder ham bare samtidig. Ej, du kan ikke gilde. Au! Ups, det var ikke så godt, at det var sådan, som jeg tænkte, hvor man gjorde det lige ved at blive en prækker af ting. Bedste please, jeg skal på hospitalet. Au. Go. Stop. Au. Jeg tager lige her. Nej. Au. Goddag med dig, goddag med dig, goddag med dig. Au, mit arm.